Rikke. Jeg skal synge sang nummer 9 i år, som hedder Holder fast i ingenting. Og som næste skal jeg synge på dansk, og det er jeg sindssygt glad for. Jeg er rigtig glad for, at der findes en fanklub som jer, og jeg håber, at I vil smide en stemme på mig. Om ikke andet for at synge dansk, og så håber jeg, at den kærlighedssang, som jeg skal synge, at jeg kan ramme nogle følelser ud hos jer.